Når jeg tænder for tv eller radio og hører om Israel, så er det alt for tit en historie om konflikt eller vold. Derfor er jeg glad for at kunne dele en historie, der handler om fred. Om 35 kvinder, jøder, muslimer og kristne, der overvandt den svære konflikt og gik sammen om at skabe kunst. Mit navn er Dorrit Reiter. Jeg kommer fra Vitzo, Danmark. Kvinderne kommer fra det nordlige Israel og mødes for at male i byen Afula. Initiativet blev skabt af kunstneren Sheila Kasti og Afulas borgercenters leder, David Moati. De blev enige om at invitere kvinder i Afula, som primært er jødiske kvinder, men også invitere kvinder fra de omkringliggende arabiske landsbyer. Det var starten på projektet Women and Their Olive Trees. Kvindernes malerier er blevet udstillet i hele Europa, og i august 2017 var de på besøg i Danmark på Rådhuset i København. De fleste jøder og arabere i Israel har fordomme om hinanden på grund af konflikten. Og det er få, der mødes på tværs af religion og kultur. Den situation vil kvinderne ændre på. Gruppen mødes jævnligt og maler nu sammen på 4. år. Til den udstilling, der har været på Københavns Rådhus her i Danmark, har hver enkelt kvinde malet et oliventræ, og det er et vigtigt symbol både for muslimer, jøder og kristne. Oliventræet repræsenterer noget, som alle i Mellemøsten er fælles om. Det repræsenterer den jord og den historie, vi har til fælles. Jeg synes, det repræsenterer et naboskab mellem arabere og jøder, og så er det et symbol på fred. Konflikten mellem jøder og arabere kom helt tæt på i gruppen i starten af 2016, hvor der var en bølge af knivangreb fra arabere. Flere gange har israelsk politi åbnet ild og dræbt gerningsmændene. En af de arabiske kvinder i gruppen kendte en ung mand, der angreb og dræbte en jøde med en kniv, og den unge mand blev dræbt af politiet. Den unge mand var en nær ven af kvindens søn. Han var en ven af deres familie. Det var lige ved at betyde en opsplitning af gruppen. De arabiske kvinder var vrede og kede af, at den unge arabiske mand var blevet skudt. Hvorfor kunne de ikke bare have sat ham i fængsel? De jødiske kvinder var mest vrede på den unge mand, fordi han, på linje med andre unge arabiske mænd, havde myrdet tilfældige mennesker. Debatten i Israel på det tidspunkt handlede om, hvad der mon fik unge arabere til at tage en køkkenkniv med i bussen for at skabe terror. Så de jødiske kvinder var mest optaget af offeret. Det her var ikke en diskussion, som gruppen af kvinder kunne blive enige om. Men de fik hjælp af en terapeut til at komme videre. Og viljen var der, så de kom videre. De insisterede på, at det var vigtigere at male sammen, og at konflikten ikke skulle ødelægge deres fællesskab. Historien om kvinderne og deres malerier af oliventræet er så vigtig, og jeg er meget glad for, at vi fik besøg af dem her i København. Deres historie viser, hvordan vi kan komme et skridt videre mod fred. Vi skal fokusere på fred. Vi skal fokusere på at kunne leve med hinanden som gode naboer på tværs af forskellige religioner. Det er vigtigt, at man møder hinanden, opdager hinanden som mennesker, der har så meget til fælles. Vi alle har drømme og håb og ønsker for en fredelig tilværelse. Vi ønsker at se vores børn og børnebørn vokse op uden terror og krig. Jo flere, der følger eksemplet fra disse stærke, kloge kvinder, jo tættere kan vi komme på en fred. Du kan også hjælpe os i Vitzo med at støtte sådanne fredsinitiativer. Vitzo er en jødisk, zionistisk kvindeorganisation, der er næsten 100 år gammel, og vi har afdelinger
i det meste af verden. Du kan støtte vores arbejde ved at sende et bidrag på MobilePay. Tak for denne gang.